siger de jo, det er lidt, det siger han til det normalt. Ja. Vil de godt have lidt større afstand, ikke også? Men muligt, de sætter sig i tre ene, lad os da købe de fire. Men det hul sidste år var jeg meget højere op, det var det. Det tror jeg, han målte. Det målte vi til 13 meter op. Hvor langt er stien, Hans? Det er det, hvis det ikke er nogen kælder op. Ja, ja, ja. Det bliver det første kuld i år med fire unger. Okay. Okay. Det har jeg også ventet på længe. Jamen, det er jo en helt speciel. Det er jo en helt speciel, vi har her i Skivingen. Ja. Hamlet. Ja, Hamlet. Ja. Det må vi ikke bytte rundt på. Det lykkes ikke for jer, det her. Nej. Det smed jer. Ja, der er ikke nogen grund, ja. Helt spændt om det. Fire, det er spændt. Ja. Nå, det vidste I godt. I har fotograferet fire forskellige næb, eller? Det er helt godt klart. Det er første dag i dag, vi har set dem så tæt på højde. Ja. Det passer fint med din oprindelige beregning. Jeg er lidt bange for, at de er større end de regner. Nej, det er en fin større. Det passer lige ind i de foregående 5 kuld i størrelse. Den ene der, den er godt nok ikke meget rødt. Jeg skulle lige sige, det. Kan du se, der er ikke meget rødt at se oppe på isen. Nej. Men ellers de tre, hvor man kan se det på, det er hunder. Kom igen nu. Hvad ser du det i fra? Det er der. Ja, på det røde. Der er det med at være i posen. Klokken, hvad skal vi sige? Vi skal sige 11.10. Ja. Okay, vi skal jo 11.10. Ja. Hullet hedder BO 38. Vi starter med den der lille. Hvad er den der så? Afhængig af, hvordan lyset falder, så kan man godt se, at den har noget rødt. Ja. Kan man godt det? Ja. Måske mest, når du ser den bagfra eller fra siden. Ja, lidt god vilje. Og lidt sol. Ja. Ja. Så det vil sige, en hand. Hun. Nå, så der er ikke så meget rødt. Der er bare lidt rødt. Det er fordi, det kun er på toppen, eller hvad siger? Ja. Ja. Altså kun, jeg vurderer, at det kommer aldrig frem til næbet, som det ville have gjort på hænderne.
Det er kun her, herfra og bag ved røget, at det kommer. Og hvis I nu hører, jeg har ringmærket 15 unger ind til dem her, ja, 12 hunder og 3 hanner. Det er allerede skævt til hundsiden, af en eller anden årsag. Karen, han har 2 reger, altså 2 hunder. Nej. Det omvendte ville med at være mere sandsynligt. Nå, okay. Fordi han laver det meste af arbejdet med reden. Det er for eksempel den, der ruer hele natten. Men det gør Rørhøj. Det kan han kun gøre et sted. Ja, Rørhøj gør, han laver det hele. Det er han, der arbejder jo reden inden, jo. Ja. De kom 3 uger for sent, da Rørhøj gjorde. 245. 20. Og den vigtige fjer, det er jo den her. Og 33. Den vigtige fjer, siger du? Det er den, der vokser længst per dag. Og den vokser lige mange millimeter per dag. Cirka 8 millimeter om dagen. Og så, hvor sætter den hen? Det er den første armsvingfjer. Nå, okay. Så man gør sådan her, så har du først håndsvingfjer, og så armsvingfjer. Ja, okay. Så det er den første der, jeg måler. Ja. Den første armsvingfjer. Ja. Hvis den her nu er 8 mm mindre end de 3 andre, så er det fordi, den er en dag yngre. Ja. Så det er så nemt at også beregne i forhold til de andre, jeg har målt allerede. Og den der graf, jeg har. Sæt det til hunden, hvor den gik. Ja, hvad er det, der er for navn i kassen? Det er fordi, den fryser. Ja. Nej, det er det. Det skulle være meget galt. Jamen, nu har vi da vel der oven. Ja, det behøver vi ikke mere. Nej. Det vil ikke stå her hver år. Men altså, du vurderer, at den er sund nok, selvom den er sådan, den er lidt skravlet i forhold til de andre. Ja, ja. Det skal den sagtens klare. Det er bare aldersforskellen. Men der sker tit det, at de starter med at ruge fra næst sidste æg. Så de har lagt 3 æg. Ja. Så begynder de at ruge. Ja. Så lægger de et æg mere. Ja. Der er en efter. Ja. Ja. Og derfor vil der ofte være en, der er lidt mindre. Ja. En der er det her nok at sige jo. Ja. Det kan også være, at det viser sig, at der er 2 dages forskel. Men, ja. Men, det ligger i det lav. Nogle sådan ringmærkertang har jeg da også til hjemme. Ja, ja. Den er slet ikke officiel sådan en tang, men man kan købe nogle specielle ting til ringmærking også. De koster altså også. Ja. Sådan. Så er kalorius fair. Jeg ved ikke, om forældrene de prioriterer dem alle lige højt, men det har jo også noget at gøre med, hvor meget de tikker. Det er ligesom 32. Hvem mennesker du? Og 32. Og det vil sige, at den er 19 mm længere end den der lange fjer, end ved den anden. Ja. Så det er minimum 2 dage ældre. Ja, i hvert fald, ja. I forhold til. Og så vil den jo have mere kræfter til at tikke. Ja, ja, det er rigtigt. Så vil det jo hurtigt blive på skæv. Altså, ja, altså, så går det svagt til. Ja, fordi det skal jo også energi til at tikke, jo. Ja, sikkert. Så er nu. Nej, det er måske en flagspætte. Jeg kan høre, der er en flagspætte et eller andet sted. Ja, godt. Og dem har vi set en del til. Men man kan vel ikke trumme med munden fuld af mad, kan den? Den kommer til. Sort trummer ikke? Ja. Jeg ved ikke, om den gør. Det tror jeg, de kan finde på at gøre som stressreaktion, og jeg tror sagtens, de kan. Med, fordi de har jo føde nede i strupen. Ja. Kan man se? Man kan nogle gange se, at de har det i strupeposen, ikke også? Det ser vi nogle gange, at der er sådan. Så langt, de kan bruge både deres stemmer, og ja, så kan de jo også tromme, for der bruger de jo ikke stemmen. Nej. Egentlig så, men. Nej, kom her nu. Hørte i starten, der hørte vi, den, da de lå på og lunede dem, der bankede den ind i hullet, når handen den kom og lavede larm udvendigt.
Så kunne man høre den anden banke derinde. Ja, det er det, man kalder. Og man kalder det nemlig demonstrativ banken, den nå, der lyd. Okay, men det har vi hørt. Ja, den demonstrerer og viser, ja, hvor redden er, eller ja, hvad den nu giver signal til den anden om, at ja, jeg har genkendt dig. Ja, lige præcis. Ja. Altså, det er demonstrativ banken. Hvad spiser de, eller hvad kommer de med? Lige et øjeblik. 288. Det er større endnu. Ja. Mangler vi en 316. Det er en klip, hvad spurgte du om, Peter? Hvad kommer de med af mad til dem? Bakbille, laver, myre, pupper. Og sådan, hvis I får fat i sådan en lort der, som I havde set de voksne fløj med for et stykke tid siden, så kan man jo spolere det mad og se, hvad de indeholder. Mm. Der har man nogle gange kunne se, at der er rester af de der myrer i. Sådan en pose, er det en lort af en fugl? Ja. Okay. Ja. Det er jo alligevel lidt af en klæppe. Sådan. Jo, men det kan godt være, at det er jo nok flere dags afføring, og så ligger jeg nær over et tidspunkt, så vokser det en ny jo. Ja, ja. Og det er kun. Det er fra en fugl. Det, ja, og fra en gang, altså. Det er ikke noget med, at de ligger og samler til bunker op i hullet, der er helt rent. Det er en gang stort toilet, så har vi så en pose. Ja, og det kan være nogle gange i løbet af dagen. Mm. Hold da op, ja. For det er tit sådan en med uge. Og jeg kan også sige dig, Kurt, at jeg ved ikke, om I kender Erik Thomsen, gammel fotograf over fra Odense. Nej. Biofoto. Ja, han var engang med, hvor vi så vejede sådan en lort. Ja. Den vejede omkring 10 gram. Gør den det? Mm. Ja. Og så kan I så sammenligne med ordernes vægt. Ja, det er jo rimelig stor, ja. Ja. 36. 53. Det er det, jeg har. Nej. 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 Harkilling ind på gulvet i kød. Ja. Og der havde sådan nogle, hvis der er indgået noget, så man ikke spurgte kaniner og kattekillinger. I kan også se en gang imellem, at huden ligesom spjætter heroppe omkring kraniet, ikke også? Og til det tunge, der ligger, I ser også en gang imellem, den stikker et stykke til ungen ud. Ja, den ud, ja. Den tunge, den ligger viklet op heroppe under. Okay. Og det er derfor, man ser huden spjætter en gang imellem der. Så skulle vi lige finde i gang, så skulle vi kappe lidt ovnen, ja. Men hvis det ikke kan kappe lidt ovnen, ja. Det er godt lys her. Ja, det er så. Hvis den kan lidt ovnen, så er det sidste år. Det var et perfekt lys nu, ja, at holde ferie til. Ja, det har du arrangeret godt, Hans. Ja. Ja. Øj, blik, jeg skal lige se. Øj, hvad du er fin. Den er jo fin. Så. Den er helt ude i hovedet, alt det klikken der. Den er fandme, den er kommet til i sit liv over kamera. Ja. Vi skal lære det, ja. Hvad er det, jeg siger, hvis I kommer i nærheden af og fotograferer den han deroppe ved hullet, hvor vi allerede har de første cifre her, ja, i os? Ja. 62, 73. Og den her har så et 9-tal som det næste. Ja. Den anden, det var det ikke en 7-tal, vi blev enige om, den havde den der han. 62, 73, 7. Og så mangler I de to sidste herhenne. Ja. Så hvis I engang ser den, at hvor man ser ringen fra den side, ja, så har vi alle cifrene. Ja. Det er jo på dens højre ben. Højre ben. Ligesom her, ikke? Ja, det duer måske ikke i øjeblikket. Hvis vi kan komme tættere om formiddagen. Ja. Du står lidt før opkurt. Men ellers så fagringmærker vi handen her til vinter. Ja, okay. Tænker jeg. Ja. Vi satte på den ordentligt. Ja, vi skal nok prøve. Hul der. Ja. Men
Altså det, sådan har ringene set ud i årvis, ikke? De starter med 62-73. Ja. Og jeg har haft den helt fra nummer 300, 400, 700, 800 og nu 900. Ja. 62-73, 900 okay. Hedder serien i øjeblikket. Ja. Så det er nogle hundrede ringe, jeg har haft, ja, det begynder med 62-73. Ja. Mm. Jeg er for hurtigt med den tunge der. Ja, den lille spidsdel. Nej. Der mangler lige en nu. Nej, jeg har den heller ikke med. Nej. 285. Det er ligesom den sidste, var det ikke det? Jo. Og den forrige. Nå, forrige. Ja, de ligger sådan jævnt ens, de tre af dem, men en unge, så to dage yngre. Ja. Cirka. Men det har ingen betydning. Nej. Det er helt normalt, det. Jo. Altså, men igen, der var normalt. Nogle gange selvfølgelig undrer sig, om de får den sidste unge på vingerne, men de skal nok sørge for det, når der er mad nok. Ja, der kan jo komme til at gå et par dage imellem. 33. De skal nok komme tilbage og fodre den alligevel, selvom der kun er den tilbage til sidst. Det kun er den, ja. 33 og 52. Ja. Men hvor tit? Nu har vi ikke forstyrret den. 25. Når vi kommer ned til sidst, så skal vi også lige måle omkredsen af træet i brysthøjde, sådan cirka her, ikke? Kun 28 cm dybt. Det var ikke så meget. Det var faktisk ikke så meget, nej. Det er lige ungerne ind, inden jeg tager flere mål. Jamen, det ser også stor ud, han. Og de måler 18 gange 18 i diameter kun, så det er jo en meget lille del af stammen i virkeligheden. Ja. Og så som sagt 28 cm dybt. Vi skal måle omkredsen heroppe. Ja, jeg er klar. Der er nogle metermærker, Jens. Ja, 9,60 meter. Ja, så kommer jeg ned. Ja. Men det er i hvert fald cirka omkredsen cirka 30 cm mere end det røde bånd her. Ja, okay. Det er vist 2 meter, så... Men jeg kan ikke gøre det mere præcist. Hvad er den nede i bunden? 2,95.